Ifølge kunstner og måske tidligere institutleder ved Kunstakademiet Katrine Dirken Holmfeldt, så skabte hun et transgressionistisk værk, da hun, som hun sagde, synkede en buste af Frederik den 5. i Københavns Havn og dermed efter eget udsagn rematerialiserede den. Men i de fleste andres øjne, så begik Holmfeldt dog tyveri, og debatten om bysten har derfor fyldt ganske meget i medierne de seneste par uger. Men problemerne på Kunstakademiet de stikker langt dybere end blot en enkelt underviser og hendes alternativ omgang med statuer. Allerede i foråret der kunne Weekendavisen beskrive et betændt miljø, hvor plakater opfordrede studerende til både at angive underviser og hinanden ved oplevet krænkelser. Et sted, hvor undervisere blev sendt hjem på grund af blandt andet at have kigget angiveligt uopmærksom ud af et vindue. Og både nuværende og tidligere elever beskrev et miljø præget af udskamning og af kunstnerisk ensretning. Så hvad er det egentlig, der foregår på den hedderkronede institution? Det ved du, Paul Pilegaard Jonsen, journalist på Weekendavisen, en hel del om, for du har dækket miljøet på Kunstakademiet løbende, og du var også den første, der kunne rapportere, at bysten af Frederik den 5. den manglede. Velkommen til. Tak skal du have. Først så vil jeg lige prøve at, sådan at bede dig om at beskrive, for jeg tror, at der er mange, der ikke kender Kunstakademiet og andet end sådan en omtale. Hvad, hvad er det for en, en institution, og hvad er dens forhistorie? Altså, forhistorien er jo, hvis vi ser sådan helt historisk på det, at øh, akademiet er oprettet i 1754 øh, af Frederik V. Øh, kongen på opfordring af overhofmarskald Moltke, som jo var, hvad skal man sige, Danmarks mægtigste mand på det tidspunkt, tror jeg. Og øh, man øh, indforskrev så øh, Jacques Sali fra Frankrig, billedhåret, til at lave dels øh, på Amalienborg Slottsplads, der regnes for Verdens måske fineste i hvert fald en af de to fineste i verden, og så bliver han samtidig den første leder af kunstakademiet, altså kunstneriske ledere. Øhm, og han var jo netop selv billedhugger, og det er det der hele pointen med akademiet kan man sige. Det var tanken om, er tanken om, at nogle kunstnere, som er, øh, hvad skal man sige, har bevist deres værd som kan noget, øh, er lærere for eleverne for de studerende, vil vi kalde det i dag. Altså i virkeligheden en slags mesterlærer inden for kunstnerisk produktion. Og hvordan foregår det så? Fordi det er jo ikke helt det samme at lave kunst, som at lære at slå et søm i, eller, eller bygge et skib, eller, eller hvad ved jeg. Øh, det kan jo komme ud på mange forskellige måder. I dag kan vi vel beskrive ideen som det, at de studerende har en øh, omgås, en erfaren ældre kunstner, der ved noget om, dels hvad det vil sige at producere kunstnerisk, som øh, de kan spille bold op af, som de kan få øh, gode råd af, som de kan møde kritik af. Og øh, jeg ved mærke, at det du sagde i, i, i introen her, faktisk om, at en af de ting, som en af de professorer, som blev suspenderet en periode, fordi der var anonyme klager over ham. Du nævnte det der med, at han er stået og kigget. De ud af vinduet under en værk gennemgang. Jeg synes faktisk, der var et af de andre punkter, som var mere alvorligt, øh, og som siger mere om tiden. Nemlig, at han gav udtryk for, at han bedre kunne lide nogle former for kunst end andre, og nogens værker end andre. Og, og der kan man sige, at nogen taler om en snowflake-generation, altså at, man, at mange af de yngre mennesker, der findes nu om dagen, de er vokset op på en måde, hvor de har måske meget svært ved at, at stå imod kritik, og er i øvrigt vant til selv at være i centrum, og at alt handler om dem. Så hvis det begynder at være et problem, at profes professoren, professorerne, forholder sig til værker og kivet så for at han ikke kan lide det, eller der er noget, han bedre kan lide en andet. Så er det virkelig ved at forspille øh, selve formålet med akademiet. fordi muligheden for et, eller det, der skal foregå på et akademi, er lige præcis, at nogen, der kan noget, og som synes noget, og som har, hvad skal man sige, liv og sjæl og aktier i det om jeg så må sige. Forholder sig til det. Dermed ikke være sagt, at de studerende skal lave den samme slags kunst som professoren. Selvfølgelig skal det ikke det, men de skal måske blive endnu bedre til lige præcis den retning, eller det, de vil, ved at have denne mentor eller, eller modstand, kan vi også kalde det, ikke? i virkeligheden. Så det er den dag i dag, også selve ideen med akademiet, der er også sådan en holdundervisning, øh, især på grundskolen, øh, som sådan ligner mere normal undervisning, kurser og den slags, man kan følge, men i værkstederne, i ateliererne, Øh, altså, der, der er der professorskoler, og man er tilknyttet en en bestemt professor. Men, men det er vel ikke kun det, øh, at man kan sige, at der er den her, at der er nogle af professorerne, som som tillader sig at sige, at noget kunst er bedre end andre. Der er vel også nogle, hvad kan man sige, nogle dommer i forhold til hvad man kan tillade sig og lave kunst om, som ser ud til at blive være blevet meget fremherskende blandt de studerende. Kan du prøve at sætte noget ord på det? det? Det er jo så det, det hele handler om, og det var det, øh, min første artikel i april handlede om, øh, som jo var opsigtsvækkende, først og fremmest fordi der rent faktisk var et ret stort antal øh, elever, der stod frem med navn. Altså elever, der går der nu, som sagde, at, øh, at de, at, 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 at de syntes, der var problemer. Øh, at de ikke kunne udtrykke sig frit. At der var blevet et slags identitetspolitik, der holdt øje med, at man greb det andet på den rigtige måde, i gode så, og en rigtig måde. Ikke? Og hvad er den? Der var rigtig. et eksempel, for eksempel. Øh, fordi det her handler ikke kun om noget med kolonialisme og slavefortid, alt det der, det kommer vi sikkert tilbage til. Men en, en, der var en ung studerende, der fortalte, at hun havde lavet et værk, hvor hun med øh, en, en, hvad hedder det, en performance, videoopsaget performance, forsøger at give udtryk for, at hun føler sig larmet indeni på en måde. Og der er sikkert, øh, jeg har faktisk ikke set videoen, men hun fortæller om det i artiklen, og der er sikkert nogle måder, hvor hun så, hvad skal man sige, hendes krop er, er, er fremtrædet larmet på. Det fik hun voldsom kritik for under en gennemgang sammen med nogle af de andre studerende, fordi det er kun folk, der er rigtig lammet, altså folk, der er virkelig handicappede, som må give udtryk for, hvordan det er at være lammet. Altså... Det vi taler om her, det er jo noget af det, som hvad skal man sige, er meget centralt begreb i, i identitetspolitikken, nemlig udsigelsespositionen. Hvem er det, der må sige noget? Altså må en hvid lave øh, film om og, om øh, brune mennesker øh, i øh, Tingsbærg, mm. må ikke lamme øh, give, fortælle om hvordan eller vise hvordan det øh, føles at være lam indeni, bare og så videre. Øhm, netop det eksempel med, med den lamme der synes jeg egentlig siger meget om altså hvor hvor langt den øh, i visse miljøer på akademiet er gået at øh, fordi vi taler virkelig om at den her øh, pige blev udskammet og jo altså ikke rigtig bryder sig om at komme på akademiet længere. Der var en anden artikel der fortalt om at for en mandlig kunstner ville det efter hans mening være helt plat umuligt i dag at male en kvinde. Altså, og så har vi jo så alt det der handler om øh, øh, det koloniale Øh, om fortiden og så videre, som jeg går ud fra, at vi skal tage mm -hmm. noget mere om. Men, men jeg tænker på, nu Nu kender du jo det her miljø og har beskæftiget mm -hmm. dig med det igennem lang tid. Altså, jeg, jeg vil jo sådan set udefra tænke, at det at lave kunst vel, i sin essens er at forsøge at, at sætte sig i en anden sted, altså at positionere <laughs> sig altså at forestille sig en anden udsigelsesposition end netop ens konkrete egen. Hvis man konfronterer de her... Studerende med, med, med den slags indvendinger, som jeg tænker, det må de vel trods alt blive. Hvad, hvad, vil, hvad vil responsen så være? Hvad vil deres forsvar mm. så eller, eller svar være? Det er et godt spørgsmål, og det er et bedre spørgsmål, end du tror, fordi sagen er jo den, at det er stort set umuligt at komme til at tale med de her studerende, som repræsenterer den sådan mere militante identitetspolitiske linje, vi kan kalde dem identitetspolitiet. Fordi øh, de optræder ikke ved navn. Altså de får det, det, meget af den her udskamning og hating osv., Foregår jo også på sociale medier, på Instagram andre steder, hvor, hvor, hvor man, hvad skal man sige, dels måske er under under dæknavne og, og dels når det kommer til øh, en, en journalist der henvender sig og vil tale, jeg har selvfølgelig fået en masse navne om hvem hvem de her mennesker er som led i min research, men altså øh, de vil ikke tale. De svarer jo ikke engang. Altså, jeg mailer, jeg smser, jeg sender messenger beskeder, men der er ingen svar. De vil ikke øh, tale med den anden position, og det er, vi er tilbage til det med udsigelsespositionen. Ikke? Altså, øh, det kan godt være, at øh, det at bedrive kunst handler om at sætte sig i, den anden, i, en, i en anden sted, men det tror jeg ikke, at de vil synes var, øh, hvad skal man sige, en fyldsgørende beskrivelse. Der er noget, der er mindst lige så vigtigt, måske vigtigere i dag, og det er at medvirke til at fremme det rette formål, om jeg så må sige. Altså, det, er, det der er vigtigt, det er, at man... Øh... Lad os tage begrebet fri kunst, for eksempel. Det er jo sådan noget, man har, øh, typisk har sagt, at, at det er den største værdi, vi kan have, når det gælder kunst. Det er den fri kunst, hvor folk kan hvad de vil. De her mennesker går ikke ind for fri kunst. Øh, hvad hedder det? Fordi fri kunst, det kan jo betyde, at man kommer til at krænke nogen, for eksempel. Også selvom det måske ikke er tilsigtet, så kan konsekvensen være, at nogen føler sig krænket, og der er nogen, der let føler sig krænket øh, i de her år eller øh, i, i denne her tid. Og der vil de sige, at øh, det vigtige det er, øh, hvordan modtageren reagerer. Hvis nogen føler sig krænket, så må du faktisk ikke lave den slags kunst. Så det der med fri kunst, det går man egentlig ikke ind for sådan, øh, bare per definition, hvis ikke hensigten er den rette. Og hvad er den rette hensigt? Jamen, det kan jo være alt muligt, men altså, i den her diskussion og det er det jo først og fremmest at gøre opmærksom på Danmarks koloniale fortid, at hvad skal man sige, undertrykkelsen af etniske minoriteter af alle art har eksisteret og fortsætter den dag i dag. Det er jo ligesom det, der er hovedpointen. Det er, at man siger, at det er ikke bare, hvad hedder det, vi er jo ikke bare, må man ikke sige slaver, men slave gjorde det. Man taler også om minoritet gjorde det i dag. Det var ikke bare noget, der foregik en gang. Det eksisterer stadigvæk, og der er lige linje. Og det er også derfor, de vil gøre op med den koloniale fortid. Og da de så, af Katrine dirking Holmfeldt, som der er talt meget om i den her bystesag, altså på et kursus for at vide, at det her akademi er bygget for at penge, og at grund til, at man overhovedet ville have et akademi, det var, at der var blevet så mange nye, rige mænd, hvide mænd i København, så man skulle have nogen til at male fantastiske malerier af dem, og bygge fantastiske palæer til dem, og så, det hele i virkeligheden er bygget på slavepenger øh, slavepenge og kolonialistiske penge. Hvilket jo altså så, i parentes bemærket, faktisk ikke passer. Altså, det, det, passer faktisk ikke. Charlottenborg er opført af, af gyldeløver. Han havde tjent sine penge på fuldstændig normal vis, man gjorde som godsejr, det engang store landområder, ikke? og så har han i øvrigt Stadholder i Norge, hvilket svarer til sådan en slags vise så man også fik løn for, eller indtjening på. Så, så, det var en løgn, og i øvrigt, da kunstakademiet blev grundlagt i 1754, der var Danmark ikke begyndt at tjene penge på hele den her handel med sukker, trekantshandel, som man har talt om. Så det er på sin vis fake news, men jeg tror faktisk, at man næsten er ligeglad, fordi hele den der idé om den konstruktion, man har lavet om, at hvad hedder det, kunsten, den klassiske hvide mands kunst, bygger på undertrykkelse af minoriteter og af farvet og etniske osv. Det er bare en, en fortælling, som egentlig eksisterer uafhængig af fakta. I, når man læser så dit artikel, så er altså, der... Det, der i hvert fald har undret mig lidt, det er, at altså, de her de virker jo til at være stærkt normsættende, og også gennem den her, hvad kan man sige, form for social kontrol, der jo på en eller anden måde bliver udøvet mm. via ø, sociale medier osv., Altså, hvor stor er den gruppe? Er det, er det et flertal af de studerende, der abonnerer på de her doktriner, eller er det et, et, et meget, hvad kan man sige, øh, aggressivt mindretal? Ja, jeg vil tro, det er et mindretal. Og den, det kommer jo også i forskellige udgaver, kan man sige. Ikke? Jeg tror, at den virkelig hårde kerne, øh, derinde er øh, inde, er måske 15. Altså, så kan det måske være 10 eller 20. Men hvis vi nu siger deromkring, ikke? Og så har du så nogen, der, hvad skal man sige, udenom som måske i en eller anden grad sympatiserer med Holding eller synes det samme i en eller anden grad, men som ikke agerer så militant aggressivt, som man har set, eller så aktivistisk, som man har set på det seneste. Og med aktivismen, den foregår jo altså... Ja, nu har der så med tyveriet af bysten og ødelæggelsen af den, så har der så været et konkret, en konkret handling, som hvad skal man sige, har givet resonans i offentligheden, og som på en eller anden måde vedrører hele offentligheden, altså det udenom akademiet. Men ellers foregår der jo meget inde på akademiet. Og det var interessant for mig at, at tale med, med, med folk, øh, der har gået på akademiet selv, og som senere kommer tilbage som lærer, og der fortæller mig om, hvordan stemningen fuldstændig er, er, skiftet, og de synes, at den her samtale om fri kunst faktisk ikke længere kan finde sted, fordi man er meget bange for at komme til at sige noget forkert. Det kan også være helt ned i sådan noget helt konkret noget. Jeg talte med en lærer, en, en, en lærer, som øh, forestod undervisning på grundskolen, altså de yngste, øh, eller de, de mest nystartede derinde, og som fortæller, at øh, hun var bange for at blive anmeldt, for, hvis hun kom til at bruge et forkert pronomen om nogle af de studerende. Fordi der var nogle af de studerende, der gerne, de fleste af. Det, vi kalder man vil gerne kaldes hun, og, og de fleste mænd gerne kaldes han. Øh, men der var så også nogen, der øh, følte sig på en anden måde, og som var enten. Øh, hvad det, øh, når jeg tøver her, så er det fordi jeg tror måske også der var nogen som altså. Øh, jeg, tror, at hende ja, jeg tror, vi, er, vi, vi taler er, ikke bare, altså, vi taler ikke om bøsser og lesbiske nej, nej, nej. og så videre. Vi taler om transkønnet øh, og så videre øh, eller folk, som ikke føler, at de har noget køn eller har begge køn mm, på nej. samme tid, så bliver det så de og dem. Man, øh, man tiltaler dem. Og hun var simpelthen bange for, at hun kom til at kløjse det her, altså ved ikke at kunne huske på det her store hold, hvem der skulle tiltales øh, med et hvilket pronomen. Og det er en lille ting, kan man sige, men det siger jo noget om et miljø, som virker, hvad skal man sige, indestænkt og ikke frugtbart udviklende, for det frugtbare udviklende vil jo være, at man kan formulere og sig frit, både verbalt og, og kunstnerisk, hvordan det nu end foregår, ikke? Og den stemning er der altså ikke derinde i dag. Så man kan sige, det kan godt være, at det er en mindre gruppe og en minoritet, som, hvad skal man sige, står så hårdt på det her. Men på en eller anden måde, så dikterer det det hele. En af de ting, som, som jeg tror kom bag på de fleste, i hvert fald også meget på mig, det er jo hele det her twist altså med, at det viser sig, at det er Dirken Holmfeldt selv, som jo er institutleder og underviser på Kunstakademiet, som påtager sig ansvaret for den her aktion, som man jo så publiceret anonymt og og det er jo ret fascinerende, jo, at hvordan du ender med at, hvad kan man sige, at lave koblingen mellem et kursus om om Charlottenborgs koloniale fortid, noget i den stil, og, og så ser, at hun er underviser der, og det ender jo så med, at hun må give sig selv til kende som ja. gerningskvinden bag det i, i, i et interview i uh, Politikken. Ja, det gør hun jo, fordi hun ved, at hun få timer senere vil blive afsløret ja. i Weekendavisen, så hun forsøger... Ja og få kontrol over sin historie kan man sige ved at gå til politikken, tror ja. jeg det var nok klogt nok det er jo også men en af de ting der jeg forestiller mig er, at der er 30 hvis man er journalistgjort og, og skal journalistgjort <laughs> nej det ved jeg nej det, ved jeg. Så, nej, det ved jeg ikke fordi jeg kunne jo altså og jeg vil også lige sige nu har hun påtaget sig ansvaret for det og sagt mm. hun har alene ansvaret altså det var også hvis, meget hvis jeg er var politimand og skulle efterforske den her sag så vil jeg nok ikke bare umiddelbart købe den forklaring Uden videre. fordi vi har altså et, uh, vi, der taler om, at der kører kørt et kursus derinde, der hedder Minding Mining the Academy, Mine", altså udgrav akademisk historie, minding the Academy, altså blive bevidst om akademisk historie, og som præcis er den, jeg fortalte før, det var den historie, de fik til bedste, nemlig at uh, det hele var grundlagt på slavepenge og koloniale penge, hvilket jo altså så ikke er sandt. Men det går det kursus altså ud på, som uh, de, de studerende uh, går på. Og samtidig så sker der jo altså det, at den her byste først forsvinder fra festsalen. Det er det, jeg fortæller i en af mine artikler. Og så bliver der senere lagt en video ud, hvor man ser, at den bliver væltet i havnen. Der ved man stadig ikke, at det er Dirk Ingholmfeldt, der påtager sig ansvaret. Men når man så kigger på den tekst, der er i den video, i denne anonyme video, de kalder sig også anonyme billedkunstnere til en start. Mm. Når man så ser på teksterne i den, så opdagede jeg jo, at. Der var simpelthen sætninger og passager og og pointer, som var helt identiske med kursusbeskrivelsen for det her kursus, Minding Mining the Academy. Øh, og det var jo ligesom for oplagt til at være et Og derfor har jeg da spurgt mig selv, var fjernelsen af bysten og, og, og dens tur ned i havnen i virkeligheden en slags integreret del af hele kursusforløbet? <gør> Fordi altså, så taler, taler vi altså om, at et... et at akademiet selv udbudt kursus går ud på at underminere og ødelægge akademiet selv. Fordi bysten repræsenterede jo akademiet. Den forestillede Frederik den 5. som var grundlagt af akademiet, og den var lavet af Sali, som var den første kunstneriske leder. Alt var i den byste øh, symbolsk. Øh. Så når vi også ved, at der er øjenvidner, der har set, at der var omkring 10 mænd, og kvinder, nede på havnekanten, da den blev smidt i, så tror jeg jo altså ikke på, at det kun er Katrine Dirking holmfeldt Måske er det så også kursusdeltagerne. Ved du, hvor mange, eller nogen af dem. Ved du, hvor mange deltagere, der var på, på det relevante Det ved jeg holde. ikke. Jeg har, jeg har bedt om aktensigt øh, på Akademiet øh, om at se, hvem der var tilmeldt det kursus, for at se de navne. Og det har jeg fået afslag på med henvisning til. Og det var sådan lidt mærkeligt, men der findes nogle regler i Offentlighedsloven, der siger, at. Øh, hvis det er for eksempel oplysninger, der kan bruges i forbindelse med efterforskningen af en politisag, sag, mm. <laughs> så kan man ikke få det. Så derfor har jeg ikke fået det ja, indtil ja. videre. Men, men hvad hedder det? Øh... Hvad enten om ideen er opstået hos Katrine Dirkens Holmfeldt selv, eller om nogen andre har fået ideen, så tror jeg ikke meget på, at nogle øh, af de, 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 de her studerende, som deltog i kurset, måske også nogle udefra, hvad ved jeg, har været øh, en deltager i det her. Og det er jo meget alvorligt. Øh, mange vil jo nok mene, at hvis man går på akademiet og er elev og medvirker til det her, så bør man smides ud, altså bortvises fra uddannelsen. Måske kunne det være derfor, hun vælger at tage en forhold, mm. mm. hvis vi nu antager, at det er det, der sker, at hun tager en forhold. Man kunne vel sige, det var vel også relativt åbenlyst at på det tidspunkt, at, at hun ville blive impliceret på en eller anden måde, og så kan ja, man vel lige så godt få... Præcis, ja. men det er jo gidsninger. Det, det, er, gidsninger, det er jo gidsninger, og jeg vil også sige, altså det med bysten her, vi ved jo i dag, at bysten er en kopi, sandsynligvis støbt i 50'erne, øh, og, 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 og hvad skal man sige, der eksisterer andre øh, kopier af bysten, så det er jo ikke fordi et fuldstændig uerstateligt værk, der kun findes mm. i dag, er, er Røde Havn. Jeg synes stadig, det er stærkt problematisk, men, men det, der er allermest problematisk, det er jo det, som det fortæller om øh, tilstanden, om mentaliteten på akademiet. Det er jo det, der er det vigtige. Altså, nu handler det hele om bysten i de her dage og uger, men, men, men det, som vi måske også forsøger at tale om her, altså hvad er det egentlig, der foregår på akademiet? Øh, og hvorfor er det egentlig interessant? Øh, nu ved jeg ikke, om jeg foregriber nogle af dine spørgsmål i virkeligheden. Det er du meget velkommen til. Men, ja, men, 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 det, men det, jeg måske jeg, tænker på, som, som måske også er, er, er symptomatisk, hvis øh, jeg lige skal... Det er jo, at det er jo ikke kun Dirken Holmfeldt, som ser ud til at have et, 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 hvad kan man sige, problematisk eller måske lidt ambivalent forhold til den her aktion. Altså, for vi har jo også øh, rektor Kirsten Langkilde, som i sin første udmelding i forhold til det her virker, hvor hun, altså, i, jeg mener, der, der linker hun bare til i et opslag, linker hun til aktionen og siger, at det her, det er sket, og det kan man jo, der er sørme nogen, der har smidt. Frederik den 5. I, i, yeah. i vandet, øh, og så først efterfølgende i en meget lang erklæring kommer ind på, at det måske er lidt problematisk. Det, den, den kunne vel godt, altså hendes udmeldinger kunne vel godt tolkes som en, en, en og det er jo selvfølgelig min formulering, en meget svag afstandssag næsten. Det mindst muligt, yeah. ved jeg ikke. Altså nu sagde du, at Katrine Dirk har ambivalent. Det tror jeg ikke, hun har været. Hun er meget klar ja, at det, det, så det man, sige. hun synes, det, siger, at, at det, synes, det, synes, det, er top, øh, øh, ligesom det skal være, og ja. det tjener sit formål. Ikke? Øh, med hensyn til sådan Kirsten lang kilde, så er det rigtigt, altså første gang, at de studerende hører om det her, at, hvis ikke de har hørt det, læst det i videre, det er jo, at hun så, da det er sket, sender en mail ud, sådan meget, meget, meget kortfattet eller konisk mail, om, at der er sket det og det og, så det, og man kan se, hvad hedder det, forløbet på denne video, og så linker hun så til den der anonyme, eller anonymiserede video, ikke? uden et ord til afstandsagen. Og det var klart, det provokerede nogen, fordi det kunne jo virke som om, at man, hvad skal man sige, i hvert fald bare forholder sig enten, forholder sig fuldstændig neutralt, eller måske lige frem så småt promoverer, mm. ved at sende øh, det her link ud, det her, den, det her video -link ud. Jeg tror faktisk ikke, at hun synes, at det er nogen øh, særlig fed aktion. Men jeg tror, det siger noget om hendes øh, måde at, at være leder på. Øh, jeg tror ikke, hun sådan egentlig altså, er så bevidst om, hvordan det her virker. Altså, fordi der øh, Og det er, jo, det er jo det andet problem, der er på akademiet de her år. Det, det er jo en stor utilfredshed blandt uh, professorerne og lærerne med Kirsten Langkilde. Uh, og det handler ikke så meget uh, om identitetspolitik og at hele den her krænkelseskultur, uh, for nogen gør det måske, at man synes, der skulle gribes noget meget mere ind over, uh, mod, mod den her krænkelseskultur, men at hun er sådan en meget djøficeret leder, altså uh, af sådan lidt maskineagtig et eller andet, der lyder som sådan en djøftmaskine og hvor det hele handler om akkreditering og udpegning af ja, målpunkter og altså øh, hvor det aldrig, aldrig ligesom handler om kunst og hvor øh, de her professorer lærer som jo er ansatte fordi de er kunstnere der har et fagligt værd som har vist at de kan noget føler at, øh, at de bare er blevet er, er, er kommet ind i et system hvor de ikke det ikke længere anerkendes deres faglighed ikke længere anerkendes men hvor det kun handler om, hvorvidt man nu kan opnå øh, den her akkreditering. Altså en masse, nu kan jeg ikke alle ordene her, men mm. altså sådan det der så vanlige varmluftsvokabular, øhm, kan ja, man sige. det indgår vi i en, en længere, hvad kan man sige, altså uddannelsesmæssig tendens, hvor man frygtelig gerne vil have, have gjort, altså akademiseret uddannelser, som der jo også er ud bedre, det skete for, for, for journalistuddannelserne. Ja. Uddannelserne ja. Jeg jo. Desværre selv et eksempel på Præcis. det. Men, men en, mm. øhm, jeg tænker på, altså der, men der er jo også, altså udover og Kirsten Langekilde, som som, som som måske er, er ambivalent i forhold til, altså i din seneste artikel, der beskriver du jo også, at der er en, en anden underviser på Kunstakademiet, som går ud og som er en liker et opslag fra nogen, der et, et, et magasin, der hedder Marronage, som er, ja. det, det tror jeg ikke, vi fornærmer nogen ved at kalde det relativt radikalt og meget identitetspolitisk anlagt. Ja. Altså, ja. Er, det, er det dit indtryk, at der også blandt nogle af underviserne findes, altså det er der åbenlyst ved, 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 ved Dirk men også blandt underviserne findes mm. en vis sympati for på den her slags transgressionistiske værker, ja, eller det, herværk, som vi kan kalde det også? Helt, helt klart. Altså, der er underviserne, der en delte. Øhm, der er nogen, som er meget optaget af alt det her, og som øh, øh, egentlig mener stort set det samme som Katrine Dirk -Holfeld. Og der er nogle andre, som øh, er, er på en helt anden fløj, Altså, vi en af dem, øh, Frederik A. M. Pau, som er professor derinde, stillede sig jo op i Berlinske, tror jeg, øh, for et par uger siden med nogle meget slagkræftige udtalelser, og hvor han sagde, at i virkeligheden var det jo nogle af hans kolleger, han talte om derinde, han sagde, at der sidder nogen, der aner med nogle hast... Nu, du, du, kan jeg ikke citere ham præcist her, det kan jeg ikke mm. huske ud. men man kan godt sige, hvad pointen var, og det var, at det er nogle hastlørede røvere, der sidder noget med noget lomme, øh, filosofi og ideologi, og forsøger at konstruere en stor historie om øh, kolonialisme og undertrykkelse og øh, økofeminisme og Altså alt muligt. og med halvstuderet, altså der ligger, der, ligger, der ligger jo, at det er, igen, at det er lidt ligegyldigt, om det egentlig er sandt. Altså det er, det er, en ideologi, som øh, udleves her, og på den måde ligner den, og det er noget af det, jeg har tænkt mest på i mit arbejde de her måneder med den her sag, det er, hvor meget det her ligner øh, tilstanden på universiteterne i 70'erne hvor man havde øh, den her havde universitetsmarxismen hvor det hele jo handlede om at få det til at passe ind i øh, den marxistiske øh, lære i det marxistiske system. Øh, og hvis der var noget der ikke gjorde, for eksempel at de undertrykte arbejderne, hvad vil jeg, synes noget andet end det man skulle. Ja, så var det ikke fordi at virkeligheden var anderledes, så var det fordi at arbejderne, de undertrykte ikke havde forstået endnu at de var undertrykte eller at de mente det forkerte, og det kaldte man falsk bevidsthed. Falsk bevidsthed. I dag der hedder det privilegieblindhed, men det er fuldstændig det samme. Man siger til folk, at øh, hvis ikke de synes det samme, eller gør det samme, eller laver kunst på den rette måde, så er de privilegieblinde. Det er fuldstændig det samme, som man mente i 70'erne, når man sagde, at folk leder af falsk bevidsthed. Så det er jo en, øh, en ideologi, som øh, hvad skal man sige, raser, ligesom en coronavirus i de her år. ikke? Og med den analogi, så vil jeg sige tusind tak, fordi du kom, Poul Pilgaard Jonsen. Velbekomme. Øh, Journalist gjort på Weekendavisen, <laughs> ja, og øh, jagtager og skribent om kunst, der kan det med. Tak for det. Velkommen. Tusind tak for de du så med i interviewet i dag. Husk, at du kan blive medlem på kontrast.dk Mit navn, det er Mikkel Andersen, og tak fordi du så med.